Jeg vil gerne byde Birgitte Alsted velkommen, som vil fortælle om sit værk Kafka i kirke for klarinet, orgel og recitation. Værket blev uopført den 20. februar i år i Sankt Matthæus Kirke af klarinetist Jonas Frølund, organist Philip Split Madsen og recitation af Birgitte Alsted selv. Birgitte, vil du ikke fortælle os lidt om, hvordan værket kom i stand? Jo, for det er en helt særlig historie, som jeg aldrig har oplevet før. Altså, ja. Mette Bak Hansen, som er ildsjæl i kulturen i Sankt Matthæus. Hun fortalte mig, at Cinemateket havde gang i en hel masse film om Kafka, forfatteren Kafka. Og så ville hun faktisk også lave et slags arrangement. Cinemateket og kulturen i Sankt Matthæus, de arbejder tit sammen. Og så skulle der være et foredrag i Sankt Matthæus Kirken i en lille sal, og så bad hun mig om, jeg ikke nok ville læse lidt op af Kafka, fordi hun kan godt lide at høre mig læse. Nå. Og så kom hun i tanke om, nå ja, du laver jo også musik. Kunne du ikke også lige komponere et lille stykke musik? Ja, jo, fordi så kan jeg endelig få en anledning til at skrive en solo til Jonas Frølund, en klarinetist, som jeg har luret på i et par år, efter at han sagde ja til, at jeg ville meget gerne ville skrive et værk til ham. Så skulle jeg jo til at begynde at finde ud af, hvordan bliver jeg så inspireret af Kafka der, og så skulle jeg til at læse bøger. Jeg har faktisk en hel del bøger liggende, og begyndt på nogle af dem, og blev hurtigt bange for at gå videre. Men nu skulle det jo også være. Så jeg gik lidt langsomt i gang, og vi var allerede i midten af december, og koncerten skulle være 20. februar, og altså foredrag. Og så var det jo til at komme endnu mere i gang, og så begyndte jeg at læse om Kafka, og det hjalp meget, fordi så fik jeg noget inspiration, især fra den, der så skulle holde foredraget, Isak Winkel-Holm. Han har skrevet en bog, der hedder Stormløb mod grænsen. Og der kom han ind på nogle ting, som faktisk satte mig godt i gang. Noget med Kafkas stereoskopiske blik, og noget med regelbundethed og regelløshed. Og hvad det kunne være for noget. Og så kom jeg videre i gang med at more mig, når jeg læste Kafka. Fordi så blev det meget klart. Han er så utrolig klar med at beskrive magtspil. Og hvordan man faktisk bruger al sin energi og mister sit sjæl på det, sådan set også. Og det er både med kvinder og mænd, og det er forskelligt, hvordan de gør det. Man kan gøre det både med regelbundethed, som i bureaukrati og den slags ting, og så mere regelløshed, intuitiv forførende, som kvinder benytter sig meget af. Og så begyndte det jo at køre lidt, og så kom den allervigtigste inspiration, kan man sige, fordi vi fik pludselig at vide, at den aften ville selve kirkesalen også være ledig. Og så var der noget med, at Mette, hun spurgte mig, men kunne vi ikke lave en Kafka-labyrint i selve kirkerummet? Jo, og så kunne Jonas, han kunne være sådan en, som førte folk rundt i den der labyrint. Han kunne gå i spidsen for publikum, i stedet for at de skulle sidde på bænkerækkerne, så kunne han gå rundt i labyrinten. Og så lavede vi en masse planer med lys og spændende ting og så videre, og lavede opfandt en rute, hvor han så skulle gå rundt med den. Men så var det så også, vi ved jo, at folk kommer i god tid for at finde sig en god plads. Så fandt vi jo på, at de skulle ikke ind og finde sig en plads. De skulle stå under orglet og stilles op i 2 rækker og vente på, at klokken blev 7:30, og så skulle Jonas komme og føre dem rundt i labyrinten. Men så skulle der jo selvfølgelig også lige være noget ventemusik,
Så der var noget for klarinet og orgel. Og det var så inspirerende at skrive musik til de to der. Altså, Philip kom så ind i billedet og var vældig interesseret i det der mærkelige værk, som sådan opstod efterhånden jo, som mulighederne viste sig. Nu vender jeg lidt tilbage til de der episoder, fordi hvordan skulle jeg blive, det skulle jo også være inspireret af Kafka, og hvordan med det? Så kom jeg til at tænke på, at han jo blev Kafka, det siger Isak, at han blev først rigtig Kafka, da han oplevede en jødisk teatertrup, som gik meget ind på den jødiske traditionelle religion og kabbala. Det var slet ikke i Kafkas familie, så det var jo noget nyt, men det var virkelig betydningsfuldt for ham. Så hvordan gør man nu det, vi skal have en jødisk tone ind? Og så begyndte jeg at lytte til en masse klezmermusik. Og det blev jeg vældig, vældig begejstret for, fordi der er både religiøs længsel i det der, og også noget fantastisk livfuldt i det. Og så studerede Jonas der også, og organisten var på forhånd vældig begejstret. Det blev Jonas så også. Så det kom ind, og man kan måske nok høre inspirationen, men jeg har selvfølgelig lavet det om, fordi altså, det skal jo være Kafkas særlige inspiration. Derfra, det skal ikke bare være den jødiske længsel. Så ja. Men det var sjovt. Så var der også en masse eksperimenter med klang, altså klarinetklang, multiphonics og den slags ting. Og også med orglet, og de var vældig på med at prøve alt, hvad jeg foreslog, og komme med tilbud på. Og så i slutningen der spidser det lidt til. Ja, altså, ja, det skal vi, altså, der var jo 3 dele. Nu har jeg lige snakket om første del, og så var der hele vandringen rundt, og så kommer foredrag lige over i, de ender jo dernede, i den lille sal, hvor foredraget foregår. Ja, jeg glemte at sige, at undervejs under vandringen, der havde organisten sneget sig ned og spillet klaver fra det der lille rum, og det kunne man svagt høre, og selvfølgelig mere og mere, som man nærmer sig rummet. Nå, men så efter foredraget, så spiller de en lille sløjfe, hed det oprindeligt, men nu kalder jeg det epilog og måske endestation, og det begynder sådan meget sådan lettere energisk, men pludselig slår Philip over i det samme, ja, det glemte jeg faktisk også at sige, det samme mærkelige akkompagnement, som han spiller under vandringen på orglet der. Hvor ja, det er ham, der er det regelbundne. Ja. Og så er det Jonas, der er det regelløse, fordi han jo improviserer undervejs under den der kæmpe lange vandring. Og så pludselig kommer det regelbundne igen i klaveret der til sidst, og det bliver Jonas sådan først lidt ked af, og så lidt irriteret over, og så lidt mere og mere vred og rasende over, og så improviserer han hele den rækkefølge af følelsesliv, og så på højdepunktet, hvor han lige skal til at slå pianisten ihjel, så ringer han med klokken, og så er det slut. Så redder du Jonas. Ja, ja, og Philip, ikke at forglemme. Nemlig. Tusind tak, for at du vil fortælle om det her. Man kan høre generalprøven af Kafka i kirke, optaget af Vesterbro lokal tv, som jeg linker til her i opslaget. Ja. Tusind tak, fordi du ville deltage. Ja, selv tak for interessen.